Jamen, det er jo en mærkelig dag, en trykket dag. Vi kan jo godt mærke det lidt på kunderne. Har ikke så mange lige i øjeblikket. Alle er jo inviteret op til en bisættelse. Der er rigtig mange kunder, der kommenterer på det, at det er en sørgelig dag. Og selvfølgelig en dag, der vil blive mindes. Vi gør selvfølgelig alt, hvad vi kan her i butikken for at holde den daglige ledelse og holde det daglige flow, som Lars Larsen selvfølgelig har været så stolt af, og det er hans livsværk. Så vi gør selvfølgelig alt, hvad vi kan selv på den her sørgelige dag på at holde det, og på at lave så fantastisk en dag, både for kunderne, men også for os andre. Altså, der har været lidt trygge stemning. Folk har været inde og kondolere, og folk er ked af det. Folk kommenterer selvfølgelig på det. Man kan godt mærke, at det ikke er den der glade stemning, folk de kommer ind med på samme måde i butikken. Det er lidt mere en sørgelig stemning, de kommer ind med. Men der er selvfølgelig stadigvæk gang i den, og vi er selvfølgelig stadig glade over for kunderne. Så Lars Larsen er en stor mand, en mand, jeg ser op til. Han har jo nået alt det, jeg gerne ville nå. Startet fra bunden af og kommet til tops på nærmest ingen tid jo. Det er jo et helt imperie, han har skaffet sig her. Så jeg ser meget op til Lars Larsen. Jeg vil virkelig gerne føre hans livsværk videre, og det er helt sikkert min plan at blive i Jysk og føre det videre. Hvad skal vi huske ham fra? Jamen, hans gode købmandskab er jo helt sikkert noget, vi skal huske ham for. Hans gode sind. Han var en glad og vældig mand. Han var ikke en højrød mand overhovedet, selvom han havde alt det, han nu har. Han var nede på jorden. Dejlig mand. Så det synes jeg helt sikkert, vi skal huske ham for. Jeg har mødt ham et par gange til julefrokosterne. Jeg har også givet ham hånden og fået et lille kram af ham. Så det er helt sikkert den mand, man skal huske for det gode. Det er en trykket dag. Selvfølgelig, jeg ville gerne have været med til bisættelsen her senere. Men det er lige så stor en ære at få lov til at passe butikken her samtidig. Så hans livsværk kører videre, selvom han ikke gør.